Nej, nu har jeg aldrig. Har de før været så tæt på hinanden? Ja. Så gik lige nogen folk forbi, men hun har parenteret sig, at tog katte der. Hvad? Så gik nogen forbi og pegede ind. Nå, har de optaget dem? Nå. Jeg skulle tro, de var sammen, de to her. Ja. Han kigger op. Goddag. Dag, Bolette. Det er mor. Ja. Ja. Hej, så lille yndige kat. Det er jo da helt utroligt, så gode venner de er. Ja, det var jer, vi snakker om. Ja, det er jer. Hvor er det sødt. Cool. Kom så, kom. Får du film fra at sætte ind i det og sådan noget? Det er bare et batteri, der skal oplades. Ja, nu kommer han ind. De har jo siddet helt i time derude ved siden af hinanden. Ja.